Den næste kombination, vi har haft på online Zoom, mavedans for begyndere, er, at vi står her på flad fod i venstre, løftet hal i højre. Højre fod er lidt foran den venstre. Og så siger vi 4 højre hofteslag ned. Op, ned, op, ned, op, ned, op, ned. Og vi skal huske, at halen skal hele tiden være løftet, når vi bevæger hoften her. Så må foden ikke gå ned. Så vi siger her, ned, 2, 3, 4. Det gør vi også med venstre. Her, så vi gør, står nu i venstre, hæl er løftet, og nu har vi vægten i højre ben. Så vi siger, op, ned, 2, 3, 4. Okay. Så vi startede med højre hofte, det er den, vi fortsætter med. Det, der kommer efter, vi har sagt ned, 2, 3, 4, det er, at vi siger trin i højre, venstre hofte op, trin i venstre, højre hofte op, trin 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 hofte op. Trin hofte op. Her har vi også, at den løftede hæl, den fod, hvor vi har vægten i forfoden, det er den fod, der er lidt foran den anden. Så, trin hofte op. Så vi gør det, at vi siger, ned, 2, 3, 4. Så siger vi, med højre hofte, så siger vi, trin i højre, venstre hofte op, trin i venstre, højre hofte op. Vi gør det lige igen. Så vi har 1, 2, 3, 4. Trin hofte op. Trin hofte op. Det, der kommer herefter, det er, at vi har så flad fod. Så siger vi så her, højre, venstre, højre. Venstre, højre, venstre. Igen. Højre, venstre, højre. Venstre, højre, venstre. Højre, venstre, højre. Venstre, højre, venstre. Vi sætter de tre ting sammen. Så det er 1, 2, 3, 4, trin hofte op, trin hofte op, højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre. Så har vi vægten her i venstre side, så laver vi en halv cirkel foran, frem mod højre hofte og en halv cirkel bag. Så vi har haft den her hele cirkel. Vi husker, når vi læner os frem, det er ligesom, man slapper lidt af. Her, men når vi går bagud, så tipper vi bækkenet op og trækker maven ind her. Så vi er frem og rundt. Frem og rundt. Så vi arbejder med mave, bækken, når vi går tilbage her. Så vi har her det her bækken, der tipper op. Trækker vi bækkenet op ind og maven ind. Yes. Så det bliver en hel cirkel højre rundt. Vi tager alt sammen. Her vi siger 1, 2, 3, 4. Trin hofte op. Trin hofte op. Højre, venstre, højre. Venstre, højre, venstre. Og en hel cirkel højre rundt. Igen. Ned, 2, 3, 4. Trin hofte op. Trin hofte op. Højre, venstre, højre, venstre, højre, venstre, og en hel cirkel rundt. Når vi gør det med venstre, så siger vi så, venstre hofte ned, 1, 2, 3, 4, så siger vi trin hofte op, det vil sige venstre fod, trin, højre hofte op, højre fod, trin, venstre hofte op. Igen. Venstre, 2, 3, 4. Venstre, højre, højre, venstre. Så har vi flad fod ned, og så siger vi venstre, højre, venstre. Højre, venstre, højre. Igen. Ned, 2, 3,
4 trin hofte op, trin hofte op, venstre, højre, venstre, højre, venstre, højre, og så til sidst en cirkel, helt cirkel venstre rundt, frem og bag. Starter i venstre, i højre side med højre balle og rundt her. Så det hele bliver ned, 2, 3, 4, trin hofte op, trin hofte op, hofte, hofte, højre, venstre, højre og en cirkel rundt. Det er det, vi gør, når vi danser.